Vi har valgt at underbygge vores trend med teorien The Development of Fads, Trends and Classics. Denimjakken er under kategorien Classics, og derudover ejer de fleste en denimjakke i en eller anden form. Denimjakken er altså robust mode, som man nu mest man vil sige. Denimjakken er et såkaldt key garment, ligesom en sort kjole og et par jeans. I årens løb har denimjakken skiftet form, stil og farve, alt afhængig af den nuværende mode og tendenser. Nej, i dag har jeg ikke tænkt synderligt meget over, hvad jeg har på, men det sker da anledningsvist. Jeg synes måske, det er svært at beskrive min stil. Jeg vil nok mere sige, at det er en anti-stil, og prøver at komme så langt væk fra et jakkesæt som overhovedet muligt. Jeg får min inspiration fra folk, jeg ser op til, og folk, jeg ser på gaden generelt. Og jeg er ikke synderligt optaget af trends. Jeg går mest op i, hvad jeg selv synes er fedt, men selvfølgelig bliver man påvirket af moder og tendenser.